Børn og voksne svømmede til fordel for Børnehjertefonden på den store svømmedag den 2. oktober. Olympisk bronzevinder Mie Ø. Nielsen var med. Jamen, jeg synes, det er en god sag, og det viser også, at selvom man har en medfødt hjertefejl, så kan man alt det, man har lyst til, og det er ikke nogen stopper for det. 14 børn fra Børnehjertefondens svømmehold svømmede 106,75 km med deres familier. Svømning er en god sport, hvor de kan få lov til at bevæge sig lige så meget, de har lyst til, uden at komme til skade. Så det er en rigtig god sag at støtte, og jeg elsker at være her.